De her smukke billeder, du lige har set, de stammer fra Jangtorp. Det er et fantastisk sted over i Skåne, som du også skal komme med til. Det, du skal opleve, det er Qigong, det er spirituel undervisning og et smukt sted. Og frem for alt kommer du hjem med et godt program, som du kan bruge hver eneste dag. Et nemt program, fordi de gør det på en rigtig god måde derovre i Jangtorp. Prøv at se, om du kunne have lyst til at tage med. Gå ind på vores hjemmeside www.kosmoscenter.dk og kig under rejser. Der står vores lille tur til Jangtorp. Vi håber, det kan have din interesse.